Hold nu op. Jeg har virkelig meget at se til for tiden. En kombination af eksamener, så har jeg simpelthen fået sat gang i så mange projekter i ungdomsskolen. Sådan helt basic, så skal man også være der for familien og for venner og være der, når tingene ikke lige går, som man har regnet med. Så det der med at booke sig fuldstændigt op, det kan jeg godt se, der bliver jeg er lige lidt presset. Ja. Men der er et par uger til, så er sidste eksamen overstået. Christ, man. Og må så lige oven i hatten, så er jeg faktisk blevet kontaktet af to forskellige bekendte. Min tidlige underviser opfordrer mig til at søge en stilling på læreruddannelsen i Aarhus som dansk underviser. Og min tidligere kollega opfordrer mig til at søge et job som projektmedarbejder i Børnekulturhuset. Shit. Og det ville jeg jo bare sygt gerne, men fuck, jeg har været hårdt spændt for den sidste tid. Og træk vejret, skal man også huske faktisk. Det kan være sådan jævnt fornuftigt. Da jeg blev opfordret til at søge jobbet på læreruddannelsen, der var det få dage inden deadline på de skriftlige produkter på DPU. Jeg var ret forvirret, fordi det var en hel års stilling, og jeg var lidt i tvivl om jeg overhovedet kunne gå ind og næle den. Og før jeg sådan rigtig kom i gang med den ansøgning, så fik jeg jo sådan en ny opfordring at skulle søge et job i Børnekulturhuset. Og var igen i tvivl det der med, fuck, jamen et fuldtidsjob. Når jeg er studerende, skal jeg så droppe mit studie, eller skal jeg tage orlov, eller skal jeg prøve at næle begge ting på én gang og vide, at det er nok ret presset i et års tid. Men min kære far, han sagde til mig, Mette, skriv lige ansøgningen først, send den afsted, se om du overhovedet kommer til samtale, og hvis du kommer til samtale, så se om du får jobbet, og hvis du får jobbet, så kan du begynde at bekymre dig. Jeg skulle søge stilling i Børnekulturhuset. Jeg tilbød min tidligere kollega at give noget sparring på, hvad jeg skulle fokus på i ansøgningen. Og hun tilbød faktisk også at læse den igennem og kigge på mit CV. Og jeg har siddet og brugt ret lang tid på at lave den her fucking ansøgning. Jeg synes bare, jeg havde nailed it. Men ja, det viste sig så, at hun synes, at jeg var smart i en fart. Og jeg brugte alt for mange ord. Så hun slagtede ret meget min ansøgning, og så skulle jeg starte forfra. Men det er et eller andet sted, det kommer også til at, det der med at være smart i en fart, hvor jeg tænker, det take, jeg havde taget på den første udgave af ansøgningen, det var det her med, hvad vil jeg gå ind og gøre i Børnekulturhuset, hvad kunne jeg byde ind med? Men der bliver simpelthen stemplet som smart i en fart. Men jeg er sådan kommet til at spekulere på, hvordan man kan undgå at være smart i en fart i en ansøgning, eller sådan det der, et eller andet sted, man bevæger sig jo på kanten af janteloven. Man skal sælge sig selv, men man må ikke oversælge sig selv, og jeg kommer i tvivl om, hvordan man overhovedet kan fortælle, hvad man kan, uden man kommer til at træde nogen over tæerne, eller kommer til at virke bedre vidende. Men må jeg så ikke klaste op i hovedet på folk, når det er, jeg søger det? Prøv at se, hvad jeg kan. Jeg hader det der jantelovsfis. Fordi jeg har sådan lidt, hvis folk de kan noget, så skal de sgu da bare gøre det. Men jeg kan godt se et eller andet sted, at når en etableret organisation eller institution, hvor man nu søger job hen til firma, de har jo deres måder at gøre tingene på. For tiden der læser jeg i en bog om det her med vaner. The power of habit, not hobbit. Habit. Den helt overordnet set, at man skal have et eller andet cue, der skal være noget, der udløser vanen. Så har man en rutine, og så er der en reward. Men rutinen, det er den, man kan gå ind og kigge på og ændre. Og jeg kan jo godt se, at det virker vildt stødende et eller andet sted, at jeg kommer ind og siger, at alle jeres rutiner i jeres organisation virker ikke til at fungere, så dem vil jeg ændre. Altså, det er sgu lidt smart i en farning. Det kan jeg godt se. Det kan jeg sgu godt. På den anden side. Jeg vil heller ikke gå ind og oversælge mig selv. Det kan jeg jo godt se er ufornuftigt. At det kan godt være, at jeg har et hav af potentialer, eller at jeg har gjort mange forskellige ting, men det er jo ikke ens betydet med, at jeg kan udleve alle mine potentialer på samme tid, eller jeg kan gøre alt det, jeg kan på samme tid. Det er der sgu da ikke nogen mennesker, der kan. Eller hvis de kan, så er jeg da dybt fascineret af dem. Man skal finde balancen mellem at gøre det, man er god til, men jo stadigvæk har overskud til at have overblik og alt sådan noget. Det er begrænset, hvor mange bolde i luften man kan have, også selvom man træner sig, og man er en dygtig jonglør.
Altså, jeg kan kun den der snyde en. Virkelig, så skal man kunne gøre sådan noget. Det er metaforisk set, at jeg er god til at have mange bolle i luften. Jeg læste på et tidspunkt en artikel om, at janteloven er noget af det, der gør danskerne til noget af det mest lykkelige folkefærd. Fordi der er ikke nogen, der stikker ud på den måde. Jeg kan sgu da godt om det. Rent af. At folk de ligner hinanden så meget, fordi man ikke må træde ud af den her safety zone. Fordi hvis der man stikker ud fra flokken, så er man på kant eller overskrider janteloven. Og jeg synes da selv, jeg er et godt menneske, og jeg har ikke lyst til at sige fuck you everybody, og tværtimod, jeg vil rigtig gerne samarbejde med folk, og så vil jeg gerne... Altså med udgangspunkt, så vil man da gerne være et menneske, andre godt kan lide. Og hvis der er folk ikke kan lide mig, fordi at jeg går ud og siger, se hvad jeg kan, så er det da også nederen. Der kan jeg da godt se, at når folk de skriver en masse hurraer, åh, jeg er fleksibel, jeg er omstillingsparat, jeg er kreativ, jeg er innovativ, og bare, bare, fint, vis mig det. Altså, den kan jeg da godt genkende. Men det er også bare en svær balance, hvis man har halvanden side til at skrive, hvad man er dygtig til, men man må ikke skrive, man er dygtig til det. Det er sgu da forvirrende. Er det ikke forvirrende? Jeg synes, det er forvirrende. Så, jeg prøver at bevæge mig på kanten af janteloven. Vel at mærke, at jeg er afsindig selvkritisk, og jeg stiller sindssygt høje krav til mig selv. Så det er ikke på den måde, at jeg bare synes, at jeg er det fedeste i verden, og jeg er Guds gave til sociale organisationer osv. Men en balancegang burde man at kunne finde. Men hvad tænker I egentlig? Er janteloven okay? Er det okay at rette sig ind? Er det vigtigt for vores samfund, at vi skal rette os ind på den måde?